det, at vi har åbnet den op, så den er åben hele tiden, i stedet for at være en lukket nærgenbrugsstation, som kun er åben 3 dage om ugen. Betyder det, at den er åben 24 timer i døgnet? Ja, noget af den, og resten af tiden er den en del af den her plads, som man kan se. Vil det sige, at man kan komme kl. 12 om natten og aflevere sit affald? Ja, nogle af sine affaldstyper kan man komme med hele tiden. Er I ikke bange for, at der kan opstå uro og brand og sådan noget, hvis den er åben hele tiden? Det er jo ikke anderledes end affaldscontainer, som står alle mulige andre steder, som man kan komme til hele tiden. Så det er vi ikke særlig bekymret for. Jeg må danse. Og det, at man kan komme ind, overnatte herinde og sådan nogle ting, hvordan ser du på det? Der er den risiko ved det, at forskellige hjemløse vil bruge det som overnatning, og at de vil gå ind og tage en hel masse ting. Hvordan det kommer til at virke, det ved jeg ikke. Men over i vores gård har vi jo mange problemer med romaer, der kommer hele døgnet. Cirka 8 hold om 8 hold om dagen, og det er en låset gård, jeg bor i. Og ja, hvordan det vil gå med det her område, når det er åbent, det må tiden vise.